Så er det simpelthen blevet tid til endnu en uge-vlog, hvor jeg blandt andet har været ud og købe nogle plakater, prøvet at vokse mig selv i næsen og få produceret en hel masse TikTok-videoer. Men det hele det startede simpelthen med, at jeg skulle ud og løbe en tur for første gang i meget lang tid. Jeg må nok ærligt indrømme, at jeg har slækket helt meget på min træning her på det sidste. Jeg har faktisk gået hen og taget mellem os 4 kilo på. Det er ikke så skide godt, og de sidder alle sammen lige her, så man kan sådan lige tage dem her i håndtaget. Så nu vil jeg prøve at se, om jeg kan komme i gang her i det nye år med at træne lidt oftere, komme ud og løbe nogle ture ind i træningscenteret og sådan. Nu skal det ændres på det. Nyt år, sundere livsstil. Så jeg vil starte med en frisk løbetur i dag. Kæft, det er hårdt. Hold kæft, det er hårdt. Det gør helt ondt i siden. Det er ikke sjovt. Det skal bare overstås. Færdig. Hold kæft, det var hårdt. Jeg kan godt mærke, at jeg er helt ude af form lige nu. At det kræver nok en smule forberedelse og blive i god form igen. Man kan ikke bare have det, når man sidder i sofaen og bare slapper af. Men nu vil jeg hurtigt hoppe ind og få et bad, og så vil jeg gå i gang med at få lavet nogle videoer. Så er jeg så småt ved at være klar til at skal have skudt dette års allerførste TikTok-videoer. Jeg skal til at starte op med tre nye karakterer, jeg lige har fundet på. Og det bliver tre kvindelige karakterer. Det bliver en blondine med pagehår og en brunette med pagehår, og så en lang rødhåret en. Og det bliver tre veninder, der simpelthen skal... Ja, de skal have det godt sammen, men de skal heller ikke altid være helt enige. Den ene, hun er sådan lidt nervøs type. Den anden, hun er sådan lidt mere frembrusende. Og den sidste er den lidt mere anonyme type. Hey, tøser, har I set, at Josefine, hun holder dildo party i dag? Hvorfor har hun egentlig ikke inviteret os med? Kan vi ikke prøve at se, om vi må komme med så? Færdig. Ej, men den får ikke der igen. Den bliver aldrig gode venner med. Men det er meget sjovt. Det giver en eller anden sjov effekt, når man gør det, synes jeg i hvert fald. Du må meget gerne skrive ned i kommentarsporet her, hvad du synes om de her tre nye karakterer. Om du synes, de er lige så sprøde, som jeg gør, eller om du bare tænker, det er prøvet, Jens. Long dong. Videre i livet. Find på noget andet, der er meget sjovere. Det her, det er simpelthen ikke sjovt. Det kan et eller andet, og især fordi, at jeg ved, at jeg hurtigt og nemt kan tage karaktererne fra TikTok nu og trække dem over til YouTube og lave en lidt længere varende sketch herind. Og ellers så tænker jeg også bare, jeg vil i gang med at lave et par videoer mere. Det tror jeg godt lige, jeg kan klemme ud af ballerne, som man siger. Det er bare at komme i gang. Tøser, jeg har taget så noget, der hedder Mokaja med til os i dag. Jeg har faktisk aldrig prøvet at drikke før. Jeg er simpelthen lige hurtigt kørt en tur ned til Jysk Sengetøjslager for at komme ind og se, om de har en form for plakater, jeg kan hænge op henover under min sofa, for jeg synes, det er lidt kedeligt efterhånden, at det er bare sådan en hvid væg. Så jeg håber, de har en eller anden form for plakat. Jo. Det ligner da, hvis vi er kommet det rigtige sted hen. Så er det bare et spørgsmål, om jeg kan beslutte mig for, hvad for en træ det skal være. Fordi jeg kunne godt tænke mig, at der var træramme på dem alle sammen, men det ligner, at de kun har én slags, og så er resten sådan noget plastik skræmmelt at kigge på. Det må være sådan, det bliver. Jeg tror, jeg har besluttet mig nu. Det skal være de tre her. Jeg tror, det kan et eller andet, når de står sammen på væggen med sådan en god mellemrumsafstand. Så tænker jeg, det kommer til at se godt ud. Det bliver det, jeg kører med, tænker jeg. Det er fint nok. Så blev de købt, og der blev i hvert fald også pænt mørkt. Det er helt sindssygt. Så skal de bare hjem, og så skal jeg lege håndværker og se, om jeg kan finde ud af at sætte dem op. De billeder, jeg var nede og hente, det var jo her hen over sofaen, jeg gerne ville have hængt dem op. Jeg kiggede ret hurtigt bag på dem, da jeg kom hjem og konstaterede, at der er sådan to ophængssatænder her. Og jeg er altså ikke håndværker, og det bliver jeg heller aldrig nogensinde, så... Jeg callede lige hurtigt telefonen og ringede til Palle, og så er han kommet. Ja, her er han. Og så har du styr på det? Ja, det får vi da. Er du blevet færdig med alt det kedelige, Palle? Det er jo ikke det kedelige, det er det sjove. Men ja, er du det? Jeg har fået slået nogle streger på væggen til dig. Så jeg kan godt gå i gang med min store hammer? Ja, du kan godt gå i gang med din hammer. Tak. Dejligt skævt, det billede. Hold op! Det var måske ikke lige håndværk og design, jeg var mest klog i. Det kan være, du kan gøre det uden at slå dig over fingrene. Ja, ja. Jo, så det er så det. For fanden slår jeg mig over fingrene. Synes du ikke, det går godt? Jo. Så? Han har valgt at banke det søm, der er lige i. Og det der søm, det han valgt at banke skævt, det vil sige, billedet det kommer til at hænge en lille smule skævt. Ja. Så det er ikke mig, der er det? Bum. Jo, de sidder lige. Det hænger lige. Det er godt. Tak for hjælpen. Så lidt.
så er vi endelig blevet færdige med at få hængt billederne op. Og hvis jeg selv skal sige det, så synes jeg faktisk, at det pynter meget godt her ved sofaen, at der lige er kommet et par billeder op her. Jeg tror, det kan et eller andet, når det er, man skal lave video her ved sofaen. Det ser lidt mindre kedeligt ud, end hvis væggen bare skulle være hvid og trist. Jeg har simpelthen lige været i gang med at gøre klar til, at jeg skal til at have optaget en TikTok-video her i bilen. Så jeg har lige smækket kameraet op, og den står altså bare bedst, hvis det er, den har benene og det hele sådan halvt ude af bilen. For så når man kigger her på skærmen, så ser det bare lige lidt mere sprødt ud. Det videoen handler om, det er, at jeg har været en tur på McDonald's og en tur på Sunset. Og så fik den stakkels medarbejder simpelthen at vide, du skal vælge min burger, den bedste du har på menukortet, den du allerbedst kan lide. Og så nu, der vil jeg simpelthen sætte mig og sammenligne dem imod hinanden, og så vil jeg vurdere, hvem har den bedste burger? Er det McDonald's, eller er det Sunset? Og det vil jeg lige hurtigt sætte mig op til, og så kan I få lov til at se lidt bagom på den. Jeg har lige hurtigt været en tur ind på Sunset, og en tur ind på McDonald's. Men lad os starte med den fra McDonald's af. Den er lidt spændt på. Den her er altså ikke tosset. Den er fyldt med smadret. Den er... Inde på Sunset, der er simpelthen fået en Herford Bayonnaise. Det er en klassiker derinde fra. Altså jeg vil sige, det er to meget ledeværdigheder. Det heller er nok mest til... Så blev jeg simpelthen lige færdig med at optage den. Det var en smule mere kompliceret, end jeg lige havde regnet med. Men hold nu kæft, det er egentlig to sprøde burger, det her. Den her fra McDonald's, den er fyldt med sådan en hel masse snadder indeni det der barbecue-sovs der. Men den her fra Sunset af, den er altså ikke ringe. Det er virkelig en god bolle og en meget god bøf, der er indeni. Og sådan fyldt med lækker salat og sådan noget. Det er faktisk en virkelig god burger. Men prøv at skrive ned i kommentarer på, hvad det er, du synes, jeg måske skal taste-teste imod hinanden i fremtiden. For jeg synes faktisk, det er lidt sjovt at lave. Lidt anderledes content en gang imellem, så det ikke bare bliver sketches på sketches på sketches, så det også nogle gange bliver noget nyt og spændende. Jeg synes i hvert fald, det her det har været sjovt og lidt udfordrende for mig at prøve at lave. Jeg vil lige hurtigt sætte mig og spise færdig. Jeg er simpelthen lige kørt ud til Bauhaus' parkeringsplads, fordi jeg skal til at optage nogle TikTok-videoer. Det er med mor og søn og Lulu. Jeg skal til at optage herinde i bilen, så jeg vil egentlig bare lige hurtigt få pakket kæresset ud. Lige nu der er det hele bare nede i en stor skidestak hernede i den her. Og så vil jeg egentlig bare lige hurtigt få sat det op ind i bilen. Nu er jeg simpelthen ved at være klar til, at jeg skal til at optage den første del af videoen. Og det er heromme på bagsædet, så det vil sige, det er Buller, der sidder heromme. Og jeg bruger faktisk min iPhone tit, når jeg optager videoer, til at optage, hvad det er, jeg siger. For så ved jeg lidt nemmere, hvad det er, jeg skal modsvare, når jeg lige skal tage den anden karakter. Mor, kan vi ikke køre på McDonald's? Men vi gider heller ikke ind og sidde og spise. Vi vil meget hellere på sådan en drive-in-tur. Nu er jeg lige blevet færdig med at optage halvdelen af videoerne, kan man vist godt sige. Fordi jeg har optaget dem, hvor det er, jeg sidder herom og er søndelen. Og lige om lidt, så hopper jeg om på forsædet og tager en peruk på, og så er mor. Og så kan jeg klippe dem sammen, når jeg kommer hjem, så det er, det bliver til en form for skits, hvis man kan have lov at sige det på den måde. Satirisk video i hvert fald, det er det, jeg vælger at kalde det. Mens jeg gør det, så kan du lige hoppe ned og klikke på subscribe og slå klokken til, så du får en notifikation hver evig eneste gang, der kommer en ny video op. Og ellers, så skynder jeg mig lige om, så der er vi kommet videre. Nej, jeg skal altså ikke på restaurant i dag. Nu der er der altså kun 4 minutter, og sidste gang du spurgte, der var der altså 5. Jeg er lige blevet færdig med at optage begge videoer, og jeg tror, det er blevet skide godt. Så jeg vil egentlig bare lige skynde mig at få pakket det hele sammen, og så vil jeg egentlig bare lige hurtigt suse videre. Jeg skal nemlig hjem til min søster, og så skal vi prøve noget sindssygt sjovt. Jeg har bestilt hjem fra internettet af. Jeg sad i går aftes og scrollede lidt rundt ind på TikTok, og så fandt jeg en video, hvor man efter sigende skal kunne købe sig noget, hvor man kan vokse sin egen næse derhjemme, i stedet for at tage til frisøren. Så jeg bestilte en hjem og har allerede fået den i dag, så jeg tænker, at vi kunne prøve det sammen og finde ud af, om det er så slemt at vokse sig selv i næsen, som folk de går og tror, det er. Så blev det her vokselignende noget færdigt smeltet ind i mikroen, og det tog der godt nok sin tid omkring 5 minutter. Så må vi jo se, om vi kan finde ud af det. Jeg har læst, at man skal tage de her pinde her, og så skal man dreje dem sådan lidt rundt, og så skulle de blive fyldt op med voks her på den her. Var det ikke det der omkring langt? Jeg har bare lige siddet med dem et par minutter heroppe i næsen. 5 minutter, og så skal man lige sige upsi upsi, og så er de ude. Vi er klar til, at vi skal til at sige au au. Eller hvad det, hvordan det nu bliver at hæve det her skram ud. Jeg har nærmest allerede fortrudt, jeg har gjort det. Og så... Åh, for helvede. Au. Det virker faktisk ret godt. Det virker, men det er jo ikke behageligt at hæve det ud lige frem. Så er det simpelthen allerede gået hen og blevet søndag, og jeg vil egentlig bare sætte mig her i sofaen og lave så lidt som overhovedet muligt. Jeg vil drikke min kaffe, så vil jeg se noget YouTube. Men ellers er ikke så meget andet at sige, end hvis du godt kunne lide den her video, så må du bare gerne gå ned og abonnere og trykke på klokken. Det er gratis, det er nemt, det er lækkert. Og ellers, så er det bare at sige adios, amigos. Vi ses i min næste video.